Mit navn er Radia, og jeg går i 2G på Det Blå Gymnasium i Tønder. Jeg hedder Mathilde, og jeg går også i 2G på Det Blå Gymnasium i Tønder. I faget informatik, der lærer man om IT, programmering og hvordan appsene hænger sammen. Udover det, så lærer man også at opbygge en hjemmeside og om brugervenlighed. I faget informatik, der arbejder vi med tavleundervisning. Udover det, så har vi også nogle små opgaver i grupper og nogle cases, der hører sammen med virkeligheder, hvor vi skal enten lave apps eller hjemmesider til en case. Et eksempel på noget, vi har lavet, er, hvor vi skulle lave en app til Toybrain, hvor man kunne gå ind og shoppe. Noget andet er, hvor vi skulle op til eksamen, der skulle vi lave en anmeldelsesapp til en forlystelsespark, hvor vi satte alle forlystelser ind, og så kunne man gå ind og anmelde dem ind på appen. Man kan glæde sig til et fag, der er meget anderledes end det, man har prøvet før i folkeskolen. Det er et helt nyt fag, som er lidt udfordrende, men det er super spændende og meget lærerigt. Og man kommer ud af sin comfort zone, og det er i hvert fald noget, man kan glæde sig til.